I denne video vil jeg lære dig lidt om, hvordan man går til mundtlig modultest på Danskuddannelse 2, modul 4. Til første del af testen skal du præsentere et emne. Du skal have forberedt 3 emner, men du skal kun fortælle om ét. Du ved ikke, hvilket af de 3 emner, der bliver valgt. Du har 1 minut til at præsentere emnet, og derefter stiller læreren spørgsmål til dig i cirka 4 minutter. Eksempler på gode emner til modultest 2.4 kunne være min sprogskole, min bolig, min nabo, mine børn, min datter, altså en person, mit arbejde eller min praktik, mit lokalområde, min fritidsinteresse, f.eks. fodbold, min ferie i f.eks. Italien, hvis du er god til datid, mit liv i Danmark, mit drømmejob, min første tid i Danmark. Nu skal du høre et eksempel på emnet min bolig. Jeg vil gerne fortælle om min bolig. Jeg bor på Frederiksberg i en 3-værelses lejlighed. Jeg har en stor og solrig altan i min lejlighed, som jeg bruger hele året rundt. Jeg elsker at sidde der og drikke min morgenkaffe, især om sommeren. Min lejlighed er en lejebolig, og jeg betaler 7.800 kroner om måneden for at bo der. Det er billigt, synes jeg, for jeg bor meget centralt. Jeg har lejet lejligheden gennem boligselskabet KAB. Min nabo er lidt speciel. Det er en mand og hans teenage-datter, og de har en del problemer og skændes meget. Nogle gange hører datteren også høj musik om aftenen, og det er lidt irriterende, synes jeg. Mit lokalområde er hyggeligt, og der ligger mange gode caféer og butikker tæt på. Jeg kan også nemt tage metroen, for jeg bor kun 5 minutter fra Lindevang station. Det er jeg glad for så kan jeg besøge min familie og mine venner på en nem måde. Eksempler på spørgsmål til emnet min bolig. Du siger, at du bor tæt på mange butikker. Kan du fortælle lidt mere om det? Du siger, at du bor i en lejebolig. Hvad synes du om at bo til leje? Nu bor du jo i byen. Synes du generelt, at det er bedst at bo i byen eller på landet? Og hvorfor? I Danmark bor mange mennesker i byen til leje. Hvordan er det i dit hjemland? I anden del af testen skal du sammen med en anden kursist diskutere et emne, som I ikke kender i forvejen. Det kan eksempelvis være at bo på landet eller at bo i byen. Og det får du et eksempel på her. Hvor synes I, det er bedst at bo? I byen eller på landet? Jeg synes, det er bedst at bo på landet, fordi der er frisk luft, og man kan leve et stille og roligt liv. Hvad med dig? Hvad synes du? Jeg er uenig med dig. Jeg synes, det er bedst at bo i byen. Jeg synes, det er kedeligt at bo på landet. I byen er der caféer og restauranter, og der er altid noget, man kan lave. Hvorfor synes du ikke, byen er bedst? Fordi jeg synes, det er meget stress i byen, og man bor for tæt på sine naboer. Jeg vil gerne have ro og fred i mit hjem. Jeg synes, ro og fred er kedeligt. Jeg kan godt lide at tale med mine naboer. I byen kan man for eksempel også nemt tage i biografen og... Synes du, det er lidt svært, hvad man skal sige i sådan en diskussion, så er der her nogle eksempler på gode udtryk, du kan bruge i din diskussion med en anden kursist. For eksempel, jeg synes, fordi. Jeg er enig med dig, fordi. Jeg er helt uenig, fordi. Jeg er uenig med dig, fordi. På den ene side synes jeg, at. På den anden side synes jeg, at. Jeg hører, hvad du siger, men jeg synes. Så er der bare tilbage at sige held og lykke med din modultest.